Escargots à la bourguignonne er en traditionel fransk ret, der sneler bages i aromatisk hvidløgssmør med urter. En perfekt godbit til en speciel anledning eller en koselig middag hjemme. Ingredienser: 12 sneler, ferske eller hermetiserede. 100 gram smør, romtempereret. 3 hvidløgsfed. 2 finhakket persille. En teas fersk citronsaft. Salt og svart pepper efter smag. Tilberedning: forbered hvidløgssmøret med urter. Bland det myggesmøret med finhakket hvidløg, persille, citronsaft, salt og pepper. Rør godt til alt er jævnt blandet. Fyld sneglende lag en lille mængde hvidløgssmør i hver snælehus eller en sneleform. Pladser derefter en snele ind i og tilsæt lidt mere smør på toppen. Stik forvarm ovnen til 100 og 80 grader Celsius. Sæt snælene i ovnen og stik i 10-12 minutter, til smøret begynder at boble og aromaen fylder køkkenet. Server varme med sprø fransk baguette. Dyp hver baguetteskive i smøret, som er blandet med sneglens saft og urtearoma. Velbekomme! Hvis du likte opskriften, giv en tommel op og abonner. Del dine kulinariske eksperimenter i kommentarfeltet. Vi ses i næste video med nye retter. Ha' det! Si vous avez apprécié notre contenu et que vous souhaitez nous soutenir, vous pouvez le faire en faisant un don. Toute contribution sera grandement appréciée et nous vous remercions pour votre générosité.